endelig. Har ventet hele dagen på at sætte nøglen i døren til mit hjem. Undskyld, vores hjem. Til at blive mødt af dit blik. Dine dybblå, længselsfulde øjne midt i korridoren, når jeg træder ind. Hvor er jeg dog glad for at se dig. Du skulle bare vide, hvilken dag jeg har haft på kontoret. Jeg ville næppe være kommet igennem dagen, hvis ikke jeg havde dig. Men jeg har dig. Jeg lever. Trods det, at jeg nok burde have valgt anderledes engang. Ja, dengang mulighederne større endnu stod vidt åbne. Det er jo blevet mere begrænset nu. Ikke sådan helt, men en smule. Jeg er jo stadig lidt af en vorhar, ikke sandt? Tag det nu ikke så nært, min skat. Lad nu ikke tårerne trille igen. Jeg elsker dig, skam. Jeg elsker dig. Det fortæller jeg dig jo hver evig eneste dag. Hvor smuk du er. Du er så smuk. Det er jo også det indeni, der tæller, ikke? Ja, i hvert fald det, jeg har i pungen. Det kan da holde rynkerne lidt på afstand med botox, så du stadig finder mig attraktiv. Ja, jeg ved det godt. Vi bor i en lækker penthouse til 25.000 om måneden, den nyeste kunst på væggene og designmøbler. Farverne følger årstidens mode, og Gucci hænger i skabet. Snorlige, ikke en plet at sætte nogen steder. Jeg burde være tilfreds, burde jeg ikke? I det mindste en smule taknemmelig for det, vi har opnået sammen. Jeg har nu også altid troet, at med dig i hånden kan intet vælte mig. Men hvorfor vælter jeg så alligevel? Nå ja, det hjælper jo ikke lige frem, at du hælder en halv flaske vodka op i mit glas hver aften. Skål! Så holder du mig nede. Men det er ikke nødvendigt, min skat. Jeg er allerede nede. Hold nu op. Kan man ikke se det på mig? Og det siger du. Skal vi nu til at have den diskussion igen? Jeg ved da godt, man ikke kan se, at jeg nærmer mig de 40. Tak, skat. Tak, botox. Men vores hjem burde lugte af babylort og ikke af Ajax. Dit ansigt burde være mere havet, og dit hår mere ulet. Af sex, min skat. Af sex. Og barnegrød. Og duften af mand. Den duft. Af kærlighed og kildevand. Af nullermænd og legetøj. Af kaos. Og ikke duften af den her forbandede ensomhed. Ja, du synes nok, det er en kliché, gør du ikke? Men ikke desto mindre er det sandt. Det ved jeg nu. Så meget klogere er jeg der blevet, efter jeg fik hængt det store spejl op i korridoren, så mit spejlbillede dukker frem, hver gang jeg træder ind og afslører mit eget rungende tomme blik. Men så er der en at komme hjem til. Er der ikke?